Jeg hedder Emil Tang Knudsen. Jeg er maskinsnækker i LA. Vi skal lave en lille skænk med to jalousilåger, seks skuffer og så et understel. Jeg har ikke prøvet at arbejde med jalousilåger før, så det bliver meget spændende. Hvis ikke man får aflæst sin tegning korrekt eller får skåret forkert, så har man jo et problem. Det er helt vigtigt med de sidste to tiendedele, fordi det kan være, at det er det, der gør, at jeg får førstpladsen eller ryger ud.